Dudes, det er Kompkina her. Lad os skulle sige, jeg spørger NoScope Gaming, eller bare NoScope.dk. NoScope er ude. Mit nye merch. I snakker måske om det til sidste videoen. Men det er ude nu. Nedtællingen er slut. Og velkommen til Island Saver. Og jeg håber, at jeg stager mit tidsfød til min familie. Den er rigtig god. Jeg har det som om, dengang vi startede på Slime Ranger, ikke også? Fordi det her spil ligner meget Slime Ranger, men det er gratis, og jeg frygter lidt, at det bliver sådan noget, hvor vi skal bruge en masse penge på alt muligt godt. Men det tror jeg måske ikke, det er. Der er fire levels. Den ene er dinoer. Vi starter med den første level, ikke også? Sandy Island. Og hvis der er noget, der skal blive til en serie, ligesom Slime Ranger. På, det er lang tid siden, vi har lavet sådan en rigtig serie, ikke også? Så kan vi til Sune, vi bare trykke på like-knappen, fordi så ved jeg det. Hvis I også se videoen selvfølgelig, det er også rimelig relevant. Se videoen måske inden du trykker på like-knappen, så du ved, om det er noget, du godt kunne tænke dig at tage mere af. Men, der er en papegøje, ikke også? Der er en papegøje med Frederik. Vi skal redde den her ø. Prøv at se, hvor meget plastik der er. Der er plastik over det hele, ikke også? Plastik og skrald. Bogstaveligt talt. Okay, vi skal ind og snakke med Frederik, eller? Kiwi. Det kan ikke være Kiwi. Okay, Kiwi er faktisk et awesome papegøjenavn. Velkommen til Sammy Island. Det er mig, der er Kiwi, din guide. Okay, slap af. Ja, det er den vej, jeg kan snakke af en papegøje. Det kan papegøjer nogle gange også. Hvis du synes, det er underligt, så ser resten af øen. Okay. Hvad sagde du? Er du en bionaut? Jeg tror, jeg kommer fra rummet af i øvrigt. Jeg ved ikke helt, der var en intro, hvor jeg landede fra himlen af, så jeg er der. Jeg er kommet for at hjælpe. Okay, den her ø, den er mega stort rod, ikke også? Folk har bare smidt alt deres skrald i vandet, og så er det endt her på den her ø. Okay, vi har en trash blaster. Okay, så vi har det, der hedder en trash blaster, ikke også? Så der kan vi samle. Han har gjort det. Hey, der er der derovre. Det er mig. Du kan genbruge dit plastik herovre. Okay, så får du penge. Okay. Hvis jeg fik penge for mit plastik i virkeligheden, ligesom med pant, ikke også? Så ville jeg aflevere meget mere af det, tror jeg. Okay, det er pant afleverer selvfølgelig altid, ikke også? Pant afleverer man altid. Det er gratis penge. Collect water. Han har gjort det. Han har gjort det. Ret meget ligesom Slime Ranger, skulle lige til at sige. Okay, hvad gør så? Ah, den er beskidt. Der er en mulig gøjl på. Jeg ser det. Jeg fikser den. Vi er allerede godt i gang med at redde den her verden, ikke også? Prøv at skyde noget affald på mig. Okay. Jeg kan da godt beskyde affald på dig, hvis der skulle være. Hvis vi skyder... Hvad er det? Hvad er det? Har vi gjort det? Wow, godt arbejde. Godt arbejde. 10 ud af 10. No scope. Skulle... Du får en gulddublon. They're very nice. Very nice. Hvad skal jeg med den? Okay. You trash blaster happy meter. Hvad er det, det? Okay, så der er alt muligt affald her, og stranden er noget gøjl, ikke også? Okay, der kan jeg se. Du er nødt til at fjerne det og redde okay, så vi skal rense træerne. Okay, så jeg skal først fjerne affald. Okay. Okay, så affaldet er fjernet nu. Okay. Okay, og så kan vi... Ja, vi er crazy. Han har gjort det. Jeg har reddet et træ. En krabbe! En bankimal. Hvad er det for en? Åh, nej, men der er plastik på den. Det er derfor, den ser sådan ud. Ser den ikke sådan ud normalt, eller? Du er nødt til at hjælpe den, så den kan få sin farve tilbage. Du skal clean up Kiwi proper. Okay. Så vi skal rengøre det her område. Så bliver den glad. Hvad sker der? Så er der bare mega fedt ur. What the crap? Der er et kæmpe stort område her, mand. Okay, så det første, vi skal have, det er den her krabbe. Den spiser muslinger. Okay, jeg ser det. Giv mig den der. Så først skal vi fjerne alt det her, ikke også? Hey, skæg. Har du tænkt dig at stikke mig? Jeg tror ikke, den har tænkt at stikke mig. Okay, så først fjerner vi det her. Det er, så fjerner vi det her gøjl. Jeg ser det. Kan jeg se det? Kom ind til. Okay, så hver gang vi gør det her, så kommer de. Så er der gratis. Vi skulle til at se pebernødder. Det er ikke pebernødder, det der. Hvad nu? Hvad for noget? Når bankemøl spiser, så laver de deres... Altså, når de på magisk vis laver deres mad ind til gulddubloner, så betyder det, at de spiser maden. Og så prutter de gulddubloner ud, som jeg samler op, eller? Det er det, den gør. Se, den gør det der. Okay, det var den af. Gå tilbage, jeg skal have den der lort, du har lavet. Den er det herovre. Der er 10 lort i den. Okay, så det er sådan, vi laver. Det er sådan, vi laver pengene. Jeg kan godt se nu. Det er sådan, vi kommer til at lave alle vores monetos her. Vi kan ikke rigtig lave et no-scope i det her spil, fordi der er altid et scope, ikke også? Så måden, man laver et no-scope på, det vil jeg gøre sådan den her, ikke også? Kan du se det? Ja. Hvad du for det? Hallo? Okay, måden man laver et no-scope på, det vil jeg gøre sådan her, så jeg kan ikke se skåbet. Så er det. Det var ikke det fedeste no-scope i hele verden. Det vil jeg gerne medgive. Og der er en. Woop! Jamen, den der. Og så efterhånden, så man ligesom bliver færdig med områder, unlocker man nye områder. Jeg tror, det er det, vi skal. Dø den der. Han har gjort det.
Skal vi tage dem her? Jeg ved det ikke, nu har vi taget dem. Så hvis jeg giver dig... Spiser du så den, eller? Ja, okay, du spiser den. Det er ikke en gulddublon, det der. Det der er ikke. Det der, det er bare en lort, jo. Goddammit. Okay, jeg har flere. Jeg har flere, hvad skal du have? Vi skal have fået den derovre. Der er mega meget sejre. Spis... Prøv lige... vi er ikke færdige her. Jeg tror vi er færdige. Det vil jeg gerne lige medgive. Okay, vi skal have dem her. Så vi skal fodre de her, dem her, eller? Hvad er det helt præcis, du har tænkt dig at gøre ved... Altså... Spiser du den så, eller? Du spiser den? Ja, okay. Det kan ikke bruge den der, det er meget fint, ikke? Det man så kan gøre, er, man kan aflevere sit affald her. Bupti. Skulle jeg hilse at sige, værsgo. Nej, der er du fik jeg lort. Der er jo kun lort nu. Okay, der var en. Giv mig alt det stof, mand. Hvorfor skal det ud i vandet? Det er der noget rød. Døde jeg? What the crap skete der der? Slår du mig ihjel, eller? Mega nederen krabbe. Nej! Okay, vi er allergisk over for vand. Hvis vi bare så meget som rør vand, så dør vi. Så det skal jeg videre med mig ikke. Tør vi den der? Ja, spis den her. Nej, det var lort, du blev sur! Det vil den ikke. Jeg rull nu, jeg har dem her. Spis dem her. Var der noget? Yeah! Okay, Banky mode save. Very nice. Så vi har fået en... Giv mig lige dem der. Vi har fået en ny et eller andet. Så man går herind. Bankpedia. Spises. Okay, så vi skal redde dem her. Næ. Skal vi bare fodre dem, eller? Jeg troede, vi var færdige. Det var forstået ikke. Okay, så dem, der er røde... Undskyld mig, jeg døde forkert. Jeg så godt, jeg skød en lort på dig. Det kan jeg godt se. Dem, der er røde, ikke også? Det er dem, der er reddet. Vi skal redde dem her. Det bliver den her rød formentlig. Bankable saved area cleared. Very nice, come keen. Very nice. Godt arbejde, Beaut Out. Du har fjernet alt affaldet på Kiwi Cove. Det er mig, der er caretaker bot, og jeg tager mig alle de områder, du har gjort rent. Jeg skal nok passe på dyrene nu. Kan de ikke passe på sig selv? Er det ikke lidt det, dyr gør? Jeg kan ikke komme derover. Hvad de laver en bro? Laver en bro? Jeg havde forventet. Jeg havde super meget regnet med, at de ville lave en bro. Det var bare at sige. Se, de har lavet en bro! Bro til at komme over til en ny område. Okay, så vi kommer herind. Jeg render rundt med alt for mange penge. Vi kan gøre guldet der. Okay, lige meget. Jeg ser det. Først skal vi den ren. Very nice. Bip. Du har tænkt dig at åbne en bankkonto. Lad os komme i gang. Activate words. Så money. Face recognition. Vi skal have en pinkode. Den bedste pinkode er altid 1, 2, 3, 4. Ikke sige det til nogen, vel? Det er min kode til alt. Den er super hemmelig, fordi det, ja, hvis folk gætter den, så kan de komme ind i alt mit stof. Men fordelen ved at have en super nem kode er 1. Jeg kan huske den, og der er ikke nogen, der tror, jeg er dum nok til at bruge så nem en kode, så... Hvad? Okay, jeg skal huske min pinkode. Vi husker den sammen, fordi jeg vil ikke afvise, at jeg glemmer den. Current savings. Jo, den er... Vi kan låne penge! Okay, hvad skulle jeg sætte penge ind i mig? Rus! Tillykke, du har åbnet en bankkonto. Hvad skete der for dem der? Du er da en vildt dårlig bank, hvis du spytter dem ud igen. Okay, vi skal nok passe på dine penge. Held og lykke. Det er meget fint. Okay, så nu skal vi bare tjene penge nok til at komme videre til næste område. Jeg skød bare affald på den. Hvordan? Lad mig nu bare spille! En strandsnegl! Skal vi se, hvad den gør? Okay, så er strandsneglen der. Beach snail. Så den spiser slikfrugt. Jeg kan godt lide den allerede. Slikfrugt. Jeg skal give dig slikfrugt. Hvordan finder vi slikfrugt til den? Det er jo så et spørgsmål, ikke også? Very nice. Ved du, hvor der er slikfrugt hen til dig? Okay, du er rimelig hurtig en snegl at være. Vi er ikke færdige her. Der er jo ikke gået. Nu er der to af dem! Den prøvede en mønt ud til mig. Så hvad sker der her? Open gate. Du skal have en guldnøgle. Okay. De der. Slikfrugterne. Hallo? Okay. Spiser jeg selv slikfrugterne, fordi jeg føler lidt... Jeg kan måske... Jeg kan hjælpe her. Her, de kommer der. Okay, du kan godt lige spise bare en af dem, måske. Jeg ser det. Det er fordi, jeg ikke har plads. Det er fordi, jeg først skal gøre det her. Okay, måske skal der være med bare... Okay, det er ikke sådan, det fungerer, vel? Han har fikset alle sammen flop af. Jeg har fikset nu, ikke? Very nice. Very nice. Og så kan vi tage dem her, ikke også? Så kan vi tage dem. Hvordan? Det var det, der skulle til. Lad mig plukke dine frugter, blomst. Okay, spis den der.
Nej, det er godt lige, hvad? Nej. Jeg plukker lige nogle flere af jeres frugter her. Okay, rolig nu. Der er nok til jer begge to. Der er nok til jer begge to. I spis den sammen. Hvem får den så? Hvad? Du kan godt tænke mig at vide. Bank him of food. Very nice. Tag den der. Så de giver nøjagtigt samme som de andre. Se der, så får de en ny farve. Okay, kan jeg lige... Jeg sætter lige mine penge i banken, fordi jeg stoler ikke på den papegøje der. Så nu går jeg altså lige i Lost Bank også der. Spiser jeg dem her? Hvad noget? Det er slik. Det er sukker. Du kan godt lide det. De har aldrig smagt sukker før. De ved ikke, hvad det er. Så... Nej, det skal du ikke have det der. Jo, det skal du. Buy new area. Ja, jeg vil gerne købe det der. Okay, vi ses. Ses hvad? What? Kiwi, står du det der? Okay, så nu er vi ved Tax Creek. Hvad er de der for nogen? Jeg spørger, der falder sten ned. Ja, det er da for sent nu. De er allerede faldet ned. Okay, det er nok ikke noget, vel? Hvad er det der? Goddag, det er mig, der er skattebot. Jeg kommer for at samle skat ind. Når du tjener penge, så er noget af det nødt til at gå til regeringen. What? Hvad for en regering? Var det ikke den regering, der skulle gøre rent, heller? Du skal betale 10% i skat! Det er da urimeligt. Nej! Kom! Okay, jeg hader den der. Jeg hader ham der. Fantastisk. Nu har du tjent din første skat. Hvis jeg betaler skat og gør rent, hvad gør de så helt præcis? Rolig nu. Han har gjort det. Han har gjort det. Bank him all appeared. Hvad for et bank him all for mig nu, hva'? Ikke noget nyt. Der stod bank him all appeared. Hvad snakker du om? Det er meget. Vi finder ud af det. Vi finder ud af det. Okay, vi gør lige søen ren ved at sprøjte vand på den. Det virker fint. Det virker fint, jeg har gjort det nu. Hvordan? Sådan der. Wow. Hvad er du for en? Jeg ved godt, det er en guldsmed, men stadig også. Kan jeg godt det her? Jeg tager så med dig. Okay, der er en, der har lagt en lort i min sø i hvert fald. Hvem er det? Hvad er du for en? Tax machine, god dang it. Der er en skattemaskine her. Okay, det forstod jeg ikke helt, men det er også lige meget godt. Det er, jeg har set, det kan vi også. Det kan vi ikke nu. Skal vi ikke gøre sådan den der første, ikke også? Godt, så kan man godt. Åh, jeg er fuld af skrald. Du skal bruge en tax token for at tømme mig. What? Jeg har ikke plads til mere. Okay, jeg gør den her. Okay. Altså. Godt arbejde. Hvad for noget? Slik den der derovre. What? Squawk, du har tømt den nu. Ja, hvad så? Kommer den tilbage igen, eller? Goddammit. Okay, den kommer der. Kan der så kun være 10 i den, før den skal tømmes, eller? Ej, okay, det kan der ikke. Man kan fylde den. Nu er den fuld. Okay. Jeg ser det. Værsgo. Gen gas. Jeg ved ikke, hvad du er for en. Men jeg tænkte, at gøre dig ren nu. Wow. Vores nye ant-eber ting. Myreslure. Hvad er det? Myreslure. Det er da nice. Hey, Bassemann. Okay, lad os lige se, hvad den fungerer. Ant-eater. Den spiser myre. Ja, sjovt nok. Okay, for det første så er der dem der. Gås. Jeg vil ikke have din lort. Værsgo, giv den gas. Bag him up full. Very nice. Så har vi reddet den, ikke også? Nej, nu gør, hvad skal det for? Jeg hader dig helt vildt meget. Det er fint. Vi skal finde nogle myrer til den der. De der herovre, ikke? Er det myrerne? Hvordan skal jeg? Okay, kommer du selv over til dem? Fordi jeg kan ikke gøre det. Bassemann, er du på mig? Har du set det? Der er mad herovre. Kom bare. Ja! Se bare der. Nej! Laver den bare en kæmpe lort. Det er det eneste, den gør, det er at lave kæmpe lort. Okay. Kan vi huske pin-koden? Activate. Ikke sige til nogen. Vores hemmelighed. Det skal ikke spise min mønter. Sådan, there we go. Ja, okay. Jeg skal lige fikse den her, så min myreslure kan spise myre. Kan du se? Kan jeg fikse den? There we go. En vaskebjørn. Jeg mener rød panda. Altså, hvis den er sort, så er den ikke rød, vil jeg bare sige. Men det bliver den, når vi er færdige med at redde den, ikke også? Okay, skal du have nogen? Jeg giver dig den, mand. Se, jeg giver dig den. Hvordan ved du så, hvad der er godt for dig, hva'? Hvordan? Very nice. Very nice. Okay. Jeg føler lidt, at der er så meget lort i det her spil, at vi kan godt kalde det for et lortespil, uden at det betyder, at det er et dårligt spil. Ikke også? Der er bare lort i. Kan vi tage det her, mand? Very nice. Okay, så nu har vi unlocket alle dyrene. Ikke også? Den har 30 coins i sig. Åh nej, nu kommer skattefar. Skal der dig? Dig!
Okay, rød panda. Hvordan? Rød panda. Den skal have bambusskud. Hvad sker der der? Lidt tvivl om, hvorfor alle dyrene er inde i hinanden her. Er det meningen? Jeg ved ikke, om der. Der er også lige meget godt. Der var lidt mere affald der. Okay, der sætter lige sådan nogle penge i der. Og vores det her. Det er very nice. Den ene panda er god. Okay, så du giver 20 coins nu? Han har gjort det. Jeg har reddet en panda. Jeg føler lidt, at jeg er nødt til at malke den for deres penge. Okay, vi mangler kun den her. Jeg kan ikke engang have de her coins. Kan jeg? Area cleared. Wow. Oh my god, wow. Very nice. Hvad så så skud? Nu laver selv lyden, Kong Keen. Ja, ja. Okay, er vi færdige her så? Yeah. Var den glad for at se mig. Jamen, det var fint. Okay, ses. Du er ikke med ind i det nye område. Du bor her. Du bor her. Jeg ved godt, jeg kan også rigtig godt lide dig, røde panda. Du er rigtig sød. Du bor her. Det nye område er et næsehornsområde. Kan du se det der store næsehorn, der engang plejede at bo her? Måske hvis du rydder op, så kommer det tilbage. Okay. Okay, det gør vi. Okay, okay. Så den her kan vi gøre der, der. Han har gjort det. Nu har han gjort det. Wow. Så er vi i gang. The cleanup has begun. Yeah. Ah! Vi har lavet et næsehornsbærbusk. De er rigtig gode. De er rigtig gode. Du er nødt til at plante det rigtige frø. Der er en eller anden butik, hvor du kan købe det. Ah, er det der, hvor spillet ikke længere er gratis? Okay, så man kan købe frø. Okay, okay. Ja, ja, det skal der. Okay, det skal der. Fun coming soon. Jeg keder det. Der er ikke noget sjov overhovedet nu. Vi har lavet et spil, men der er ikke noget sjov i det nu. Sjoven kommer, det er alt det sjov kommer fra senere. Runner Berry Bush. Alt andet er udsolgt. Det eneste, han havde, det var den der. Okay, det er fint. Det er fint. Åh, oh, delivery bot. Det er meget skattefar. Ja. Thank you, Jeebus. Der. Godt, nu kan du plante den. Okay, tak skal du have. Okay, vi planter den. Han har næsten gjort det. Okay, nu skal den også have vand. Han har gjort det. Wow. Wow, wow, wow. Sådan, vi har plantet og sået, og nu er det bare et spørgsmål om tid, inden næsehornene kommer tilbage til denne her del af verden. Tror jeg. What is this? Mit, ja, det er taktisk tabt det der æg. Vær forsigtig, du kan ikke tage det med din blaster. Du skal gå hen til det og klappe på det. Vil du se bare det? Du har fundet et af mine tabte redæg. Jeg troede, de var væk for evigt. Kan du hjælpe mig med at finde resten? Jeg synes, jeg så et. Det første område, vi var på. Det er very nice. Okay, vi kan købe flere af de der. Skal vi lige få styr på dem først? The shop. Seeds. Det er very nice. Check out. Face. Hvorfor gør det der inden? Eller ikke? Hvorfor gør ikke det der inden? Det er mærkeligt. Nu har han for alvor gjort det. Nu er det bare et spørgsmål tid, inden næsehornene kommer og siger, wow, godt lavet, Kom Keen. Oh. Godt lavet, Kom Keen. Wow, godt lavet, godt lavet, godt lavet. Hvornår kommer det der næsehorn? Jeg føler det burde være her nu, eller bare mig? Okay, okay, måske nu. Et næsehorn kom frit frem. Det er en særlig slags af de dyr, der bestemmer her på øen. Du kan ride på den, men først skal du blive venner med den. Og du står lige ved mine penge. Det er jeg ikke helt sikker på. Ja, okay. Okay, okay. Se, det er mig, der rydder op her i øen, ikke også? Okay, så først skal vi finde nogle bær til den. Det var dem der. Den elsker de her. Den elsker de her avocado-lignende bær. Var det noget? Var det noget? Okay, den vil gerne have mere mad. Det er din chance. Gå tæt på og skyd den ind i dens åbne mund. Okay. Gråde fransk, mand. Så sætter du dig bare. Og vil have skudt mad ind i munden. Jeg kan da godt forstå, at det lyder skueskønt. Oh my god! Du har vel spist for meget. Jeg tror, den har spist for meget. Det der, det er meget juleaften. Det der, det er meget juleaften. Og jeg tror, jeg har spist så meget juleaften, at jeg kommer ikke til at kunne passe min noskop t-shirt. Vel, så er det godt, der er også en hoodie og bukser. Okay, giv mig dem der. Area cleared. Very nice. Er vi så venner nu, eller? Tillykke, du har fået en ny ven. Du kan ride på den. Okay, jeg skal nok ride på den, Jeg skal lige... Nej! Nej! Undskyld, ups. Jeg er ikke engang færdig, jo. Jeg ved ikke, hvor jeg gør mine penge her. Okay, rull nu. Den der. Fordi vi rydder op på øen, ikke også? Vi rydder mega meget op på øen. Og så er vi klar til at prøve at ride på vores nye næsehorn.
Vi kan ride ind i den der. Så kan vi åbne op hernede også. Undskyld mig. Jeg har bare lige et næsehorn her. Han har gjort det. Mens vi er her. Ja, så jeg havde ret. Endnu et æg fundet. Wow, godt arbejde, Kumkin. Du bliver super... Åh, nej. Jeg er så nok lige super gode venner med den papegøje. Ikke også? Det her er det nye område, ikke også? Turtle Beach. Very nice. Men vi slutter denne episode af Island Saver her. Jeg synes, det er meget sødt. Det har ikke lige så meget i sig, som jeg synes Slime Ranger havde, men vi er også lige startet. Så hvis du gerne vil se mere og har set hele vejen hertil, så vis det lige ved at trykke på like-knappen. Så ved jeg, om vi skal lave det til en lille serie, hvor vi måske tager det ud. Der var også en DLC med nogle dinosaurer, så det kan vi jo gøre. Men nu er No Scope endelig ude, ikke også? Og ideen med det her merch er at prøve at gøre det sådan lidt mere cool, end det har været de sidste par gange. Fordi de sidste par gange har været med, at der har været en stor kat på maven, der har været en superhelte på maven, og det er måske ikke alle, der har lyst til at have det på. Og det ved jeg godt, det har jeg godt forståelse for, ikke også? Det har jeg godt forståelse for. Så min tanke med det her var at gøre det lidt mere neutralt. Den er også kun i sort. Der findes en sort hoodie, og der findes også et sort bukser. Sweatpants, ikke også? There we go. Med no scope på. Og designet er sådan lidt gamer-agtigt, og tanken er, at vi skal udvide det senere med flere ting og flere sådan gamer slogans. For at bare holde det lidt mere simpelt, men også lidt mere cool, end det måske har været indtil videre. Jeg kunne godt tænke mig at have mus og tastatur og headset og sådan noget i shoppen også. Det arbejder vi på. Men for nu er No Scope ude. Du kan tjekke det ud inde på kumkin.shop og lave din bestilling derinde. Og lige nu er det sådan to ugers periode, hvor man kan bestille, og så trykker vi det bagefter. Alle, der bestiller i de to uger, får en autograf med i deres ordre. Så op ind på kumkin.shop og tjek det ud, hvis du kunne tænke dig det. Om ikke andet, så håber jeg bare, at vi ses i næste video.